Det er 16.9.24, Fjorden Channel DK præsenterer Disneys Frost til sommer, dansk Pandub. Jeg vælger. Jeg gætter på, at du ikke så meget erfaring med varme. Niks. Men nogle gange lukker jeg lige øjnene en gang og forestiller mig, hvordan det bliver, når sommeren kommer. Blomst og bi, snebolde man kan puste i, og jeg gør det, som vi snemænd kan lide hver sommer. En drink, nu du smør, bare tanker gør mig blød som smør, højt humør og glædelig kulør til sommer. Og tænk at drive dagen rundt i en bukkelig kondol, og se hvordan sne reagerer på vand og sommersol. Nye folk, jeg siger hej, jeg er kølig og rimelig sej. Det er jeg sikker på, de siger mig til sommer. Da-du, ba-ba-ba-ba-ba-bu. Varme og kulde er super intenst. Begge to sammen giver dobbelt gevinst. Da-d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 u. Vinteren bliver smidt fra og bælte, for snart bliver det sommer, og så vil jeg synge og danse. Hvis livet føles som voksen konfidens, så husk, når det bliver sommerkær, men don't be. Himlens blå, fred og ro.